Sikkerhedsvagten. Hallo? Hej, er du vores nye sikkerhedsvagt? Ja. Nå, det var da ikke så godt med den der pizza, var? Hvorfor skulle du æde alle dem, der ikke betalt for dem, var? Men det var ikke mig, der var Brian. Dårlige undskyldninger er nok af. Hvis man ikke kan betale, så skal man være sikkerhedsvagt i en uge. Også om natten eller hvad? Ja, om natten. Og i dag? Ja, Jamen, jeg tager til et faktor også. det skulle lige meget. Okay. Hvis du hører nogle ting, så er det bare nogle forskellige lyde for vores ventilationsjagt. Der er lidt bøvl med dem for tiden, og alle de der skrøner med, at det er vores maskot, der har dræbt alle mulige sikkerhedsvagter, det skal du ikke tage dig af, det er løgn. Jeg ved det ikke, jeg tror de lavede en kniv her. Jeg ved det sgu ikke, eller... Nej, det var sgu ikke, jeg ved det ikke. Men du skal bare kigge på telefonen, og ja, det var det. Hvorfor fanden sidder jeg